Så, without further ado, Peter Stumme og Christina, særlig kærlig, giv dem en fantastisk stor. Jeg ved ikke, om I kender de der folk, der sidder rundt omkring i parker og bare glor på folk. Jeg er en af dem, men takket være Peter, som sidder her ved klaveret, så har jeg lært, at det hedder, at jeg observerer jer, når I går forbi mig. Og nogle gange, så ser jeg misundelse, andre gange fortvivlelse, lidenskab eller begær, kærlighed eller galskab. Og her for et stykke tid siden, der så jeg et ægtepar. Det var egentlig mest manden, jeg lagde mærke til. Det var som om han havde set sig blind i sin egen kone. Som om en indre galskab havde grebet ham. Og jeg kom til at tænke på, hvorfor er det, at kærlighed gør blind? Og vi skal tilbage til en tid. Tilbage til en tid, hvor moder jord var ung, vild og ubekymret. Tilbage til en tid, hvor alting var farligere og vildere. Tilbage til en tid, hvor moder jord var dækket af store, mørke skove. Tilbage til en tid, hvor der endnu ikke var tænkt på mennesker. Hvor følelser ikke havde fundet bolig i os. Hvor følelser var frie. Det var hen i de sene morgentimer, efter en stille og måske lidt kedelig nat, at morskab havde fundet kedsomhed. Og de gik nu igennem skoven sammen, småsnakkende, og morskab, som altid er ude på sjov og ballade, fik en idé. Skal vi ikke lege noget? Ej, det gider jeg ikke. Jo, kom nu, vi kunne lege gennem. Ej, det er så kedeligt. Jo, kom nu! Og sådan gik de og diskuterede frem og tilbage, og inden længe var der kommet flere til, som havde hørt dem, og de begyndte også at deltage i diskussionen, og til sidst trådte galskab frem. Så leger vi det der gennem, jeg tæller. Galskab stillede sig op af et træ, lukkede øjnene, retfærdighed tjekkede han ikke snød, at det skulle jo gå rigtigt til. Og når retfærdighed var helt tilfreds, så løb de alle sammen afsted for at finde det helt rigtige gennemsted. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu kommer jeg. Det første, der skete, var, at galskab faldt over dovenskab. Ja, han havde lagt sig der, hvor han stod, og så var han ikke rigtig kommet videre. Og så var han fundet. De næste to galskab fandt var lidenskab og begær, der lå tæt slynget sammen i den hede lavastrøm. Ja, og fortvivlelse, hun afslørede ligesom sig selv. Jeg kunne gemme mig bag det her træ, det er en godt træ, eller nej, det her træ, det er meget bedre. Eller det første var måske, eller... Galskab stod lidt og så på hende inden. Fundet! Den næste galskab fandt og opfindsomhed, at det var egentlig heller ikke så svært. For det var jo bare at kigge efter den sidste nye ting, der var dukket op. Det var lige før, at listighed havde narret galskab. Han havde sat sig bag en sten og råbt, jeg er over bag hende der busken. Men galskab er ikke let at komme udenom, og han fandt også listighed. Men til sidst havde han fundet dem alle sammen. Yes, jeg er bare for god, jeg er den bedste!
da misundelse kom snigende. Hun prikkede galskab i siden med en skarp klo. Tja, ikke for noget, men jeg vil bare lige gøre opmærksom på, at du ikke har fundet kærligheden endnu. Galskab blev hele skoven igennem igen, men kærligheden fandt han ikke. Nu var der ondskab kom på banen. Ja, jeg ville nok kigge over i rosenbusken, hvis jeg var dig. Galskab for over til rosenbusken og splittede den ad. Men kærligheden fandt han ikke. For kærligheden er ikke let at finde. Ondskab kom igen på banen. Ja, man skulle næsten tro, at han var hjælpsomheden selv. Ja, jeg ville nok kigge mellem rødderne, hvis jeg var dig. Galskab kom tilfældigvis til at se over på opfindsomhed, som havde lavet en lang tynd pind med 2 spidsninger. Han flåede ud hænderne på ham og begyndte at stikke ned mellem rødderne. Au. Han ramte noget, som gav en lille lyd fra sig. Haha, kom så op, jeg har fundet dig. Og op af jorden kom kærligheden som en smuk rosen, men med 2 blodige huller, der hvor øjnene før havde siddet. Der blev helt stille, som om at tavshed havde flået deres tunger ud. Galskab tog mod til sig og gik lidt tættere på kærligheden. Det må være så undskyld. Det var ikke med vilje. Det ved jeg godt. Det var jo bare noget, vi legede. Men er der ikke noget, jeg kan gøre? Jo. Du kan tage mig ved hånden og føre mig gennem livet. Og det gjorde galskab. Og på den måde blev kærligheden blind og går nu hånd i hånd med galskaben.